Balletten Blixen handler om forfatteren Karen Blixens liv, helt fra barndom til døden. En kvinde, som har et stort troskab til skæbne, og at hun skal være noget stort i verden, selvom hun lever i en tid, hvor det var ikke normalt for kvinder til at finde deres egen vej og at være selvstændig på den måde. Karen Blixen har mange forskellige sider, og hun går igennem så mange forskellige ting. Og jeg synes, at det er vigtigt at vise en kvinde, der kan være både god og ond, både sexet og skræmmende, både yndig og kraftfuld. Og jeg synes, det er det, der gør balletten Blixen til at være meget følsom og delikat.